Så nu har jeg taget de der shorts af. Jeg kan også prøve noget andet, når jeg sidder på den der skammel der. Og så er der den der stålsvamp, jeg kan have under min tab. Jeg vil lige have de der shorts på igen. Jeg kan putte den der stålsvamp ned under min tab, ned under mine fødder. Jeg har problemer med på den der, den er knækket, den der, min gulvskrub er knækket der. Håndtaget står her. Den er knækket, falder jeg skal faktisk bare smides ud der her. Men altså, det nytter ikke noget, at jeg bare gør gulvet vådt. Det der snav skal jo op også. Der ligger sådan en stålsvamp her. Nu er vi at vælte her. Så det der skal jo op også. Det der vand. Så man kan ikke gøre rent sådan her. Nu må se hvordan det ser ud der. Skal jeg gøre noget ved det der. Lige stille af kameraet her. Jeg sidder jo helt åndssvagt. Jeg har den her stålsvamp her. Den her stålsvamp. Put den under mine fødder her. Hvordan jeg skal komme herind. Prøv at gøre noget med det der. Jeg ved ikke hvordan det ser ud. Læg mod mine fødder der. Jeg skal lige passe på, at jeg ikke falder ned her. Jeg skal lukke den her dør, for jeg kan ikke komme til den her lorte dør. Jeg skal tættere på så lange fødder, så jeg skal kunne nå herinde med mine fødder. Så er der godt, at jeg lige kan åbne det her skab, så jeg kan stikke knæ ind i skabet herinde. Så skal jeg lige rejse mig op og lige åbne den her dør her. Så kan mit knæ komme ind her. Og så har vi vandet her. Så skal vi lige brygge tættere på her. Lige døb den der karklump. Jeg skal også have noget lunkenvand. Jeg lige har i vasken her. Prøv så lunkenvand her, så skyller den her klud af. Skyller af. Der er stadig gas. Jeg er over 120 kilo. Lad os lige komme i gang. Men jeg ved ikke, om jeg skal bruge den der. Jeg kan bruge den her gulvskub under mine fod her. Det kan godt gå lidt så. Sådan her, gå lidt. Så er der en ordentlig æderkop her. Jeg skal lige have fjernet den. Kæmpe æderkop her. Så løber det ud og smider ud. Man kan ikke gøre rent, så jeg er nødt til at gøre det. For at svært, det er nemmere, at jeg bare står op. Det er nemmere at stå op. Døber, det her kan ikke blive værre end det her.
sværm. Jeg vil lige stille kameraet, fordi jeg skal nu det der, skal ikke bare tvære skruet, det skal også op igen, ja. Kunne jeg bruge den her? Den her skal på noget af det af. Og noget altså ikke op og væk på gulvet. Så det er allerede hjulpet, jeg er ikke færdig nok. Man får altså ikke noget hjælp og støtte til ringeren. Så hvad så nu? Jo, så skulle ned, det var allerede hjulpet nu. Så jeg må lige sidde ned og svære den her rundt lidt mere. Og den her stålknap måske. Jeg kan bare svære det rundt. Jeg skal have den op med den der klud. Når det bliver løs, skal du tage den op med den her klud her. Så er det nemmere, jeg står op og gør. Det er støv for mange år. Jeg kan stykker, så skyller kluden af her. Et eller andet, når jeg kommer hedebølge i morgen. I morgen skal vi ikke gøre det her hus, vi var i vand. Så men der har der hjulpet den nu. Lad os lige døbe den her. Ja, så passe på, at jeg ikke falder her. Jeg må lige have noget mere op nu, fordi det bliver bare sværere. Alt det der snavs bliver bare kørt rundt, så det skal op. Hvor jeg prøver at få det op med kluden her. Så er det ikke. Få det op. Så er det perfekt på gulvet.
Og så dyp den her igen. Dyp den her svamp her. Så, og så tag noget af min fod. Så jeg vil lige sidde med. Så nu skal jeg så lukke det her. Der kan ikke rigtig plads nogen steder. Så lige lukke her igen. Så kommer jeg herind. Jeg tror ikke, jeg skal nok ikke have noget arbejde som rengørings. Og det ligger en ordentlig gang stå der. Så må lige starte med at få det løst, og så tørrer det op med den der noget. Min tær. Så søm i, om det er så